Nej, min kristendom, den er tættere på Kierkegaard, der mener, at man skal interessere sig for verden, for det er ens pligt. Og i øvrigt har den gode Gud jo fortalt, at vi skal passe på den her jord. Det er noget, vi har fået overdraget. Ja. Så, og han var en god økolog, eller han kunne se det. Og han lavede kredsløbet ved at sige, at mennesket havde den og den rolle, og det dyr havde den rolle, og det plante havde den rolle, osv. osv. Så det var lavet der. Eller man kan sige, vi har fundet ud af via Darwin og alle mulige andre, at der er et kredsløb, og at arterne udvikler sig. Men uanset hvad for en beskrivelse vi bruger, så er summen af det, at vi er bare en del af det her. Og hvis vi ikke passer på det, så er vi fucked, så er vi færdige. Mm-hmm. Og vi passer ikke på det, så er vi nok fucked. Ja. Ja. Og det der med, at den art, som hedder menneskeheden, den art har vist, at vi ikke er ret gode til at være her. Vi bestemmer næsten overalt, og vi kan ødelægge naturen til en vis grænse. Men, fordi naturen kan vi jo ikke ødelægge helt, fordi at den klipper os jo bare pinden, og så finder den nok ud af noget andet. Ja, det gør den da. Ja. Og den kan der måske, eller kosmos, eller Gaia, man kan kalde det alt muligt, venter jo bare på, at vi er færdige med vores barnelej. Ikke? Men den art, der har lavet så meget, og har haft så lidt indsigt i, hvor meget vi ødelagde for os selv, så tror man, at den samme art pludselig kan opfinde et eller andet, eller få en indstilling til, at nu må vi gøre noget andet, og så skal vi vende den her supertanker, der i forvejen ligger en kanal, hvor der er 3 cm til hver side. Jamen, vi skal lige vende den. Mm-hmm. Nej. Og det er ikke, fordi jeg snakker dystopi, og nu er alt over, og vi kunne bare have... Nej, for jeg tror bare, det er noget, som viser sig. Ikke, at det alt sammen er skæbnebestemt eller noget, men det har åbenbart vist sig, at vi bare er en dyreart. Og så har jeg nær sagt, så klap dog i. Så lad os have det godt og opføre os ordentligt, også over for naturen, over for hinanden, alt muligt andet. Inklusive lad være med at gøre andre mennesker til ringere mennesker end en selv. For eksempel er der ikke nogen, der nødvendigvis skal fortælle mig, hvad jeg skal tro på, hvad jeg skal spise, hvor jeg skal prutte henne, eller om mine eventuelle husdyr må prutte, og alt muligt andet. Fordi den CO2-balance, folk snakker om, den er så lille, bitte, bitte en del af, hvad der foregår på denne her planet. Så i mit perspektiv, lad os opføre os ordentligt, men vi skal gøre det, fordi vi er mennesker. Vi skal ikke gøre det, fordi vi tror, vi kan redde verden, kosmos, eller alt muligt andet i det ydre rum.